Slap nu af, mand. Jeg synes, jeg er pisse træt af at være her. Jeg har været her i 20 timer, ikke? Der er 6 dage nu, jeg må ikke sige en skid. Jeg bliver fuldstændig... Slap nu af, for helvede, mand. Ja. Hej. Hej. Hej, jeg kommer nu. Nå, hej. Kan du komme forbi? Vil du lige fortælle, hvad vi skal lave i dag? Jo, det er bare Laura og mig i dag, for Julie hun er stadig på det der silent retreat-ting. Laura og mig, vi skal finde locations til vores film, det vil sige, vi skal finde ud af, hvor vi skal filme henne. Vi skal især finde en skov, det er ligesom sådan vores hovedlocation, siger man, ikke? Som... Hey. Hej, Troels. Hold da op. Hvad har du på? Hvad mener du? Jeg mener bare, jeg tænkte, hvor skal du hen? Jeg skal ikke noget, jeg skal bare være her. Der er kage. Ja. Nå. Hvor sent. Laura, du tager jo skoene af. Vi andre har da også taget skoene af. Jamen, det er da ikke skoene. Det er bare, fordi jeg er simpelthen så øm i kroppen. Åh, hvad søren. Åh, nå. Thomas, gider du lige komme med noget kaffe? Ja. Er Thomas? Mm. Ej, Laura, det er godt. Tak, skat. Bare stille det her. Jeg tænkte på, skat, gider du ordne køkkenet? Jeg er under køkkenet. Mm. Tak, skat. Undskyld, Laura. Hvad er det, du har? Mener du? Det er Oliver Bjerghus, Laura. Jeg kan ikke få fat med Thomas. Altså, jeg har prøvet at ringe og prøvet at skrive, at han er stadig sur. Altså... Ånden sagde, at vi skulle være private og give noget af os selv og ligesom vores pæne mænd. Og så tænkte jeg bare sådan, pæn mand. Men det er jo ikke din mand. Nej, det er sgu da ikke nogen, der lægger mærke til. Altså. Giver nogle penge, eller hvad vi laver, hvor han render over her? Han vil vildt gerne til casting på sensommer. Som hvad? Ja, som Thomas' rolle. Thomas lægger med i til sensommer? Nej, det vil jeg sige ikke. Altså, manuskriptet bliver lavet om. Nej, det bliver ikke lavet om. Vi har jo lavet shooting draft, Laura. Ja. Nu har jeg lovet. Ja, så lovet ham en kæreste. Det må vi give ham. Skal vi ikke bare lige få ordnet det der location der? Jo. Havde du ikke et... Jo. Ej, se der. Hvad er det, du tænker, vi skal bruge den der til? Undskyld. Vi skal se, hvor vi skal hen. Vi skal jo finde ud af, vi skal finde vores location. Vi skal jo kunne se, hvor der skov. Danmark ikke engang med. Ej, det kan jeg godt se. Vi har et atlas et sted. Satan. Der er også lidt af en slik. Det lød virkelig fedt med den der rolle der. Altså, jeg er altid brændt helt vildt for ligesom at prøve kræfter med skuespil. Hvis jeg har lavet en pilot eller et eller andet, så er det bare lidt blevet til noget. Så står man sådan bare der. Og så er det sådan lidt surt, ikke? Så det er bare fedt. Er det snart, eller...? Jeg tror bare lige, du skal tage det med Laura, at hun... Ja. Det er ja. Også ligesom hende, at det kører igennem ja, det hele. Ja, nemlig, ikke? Ja, så fedt. Så fortæller jeg. Ja. Sej. Ja. Det er virkelig fedt. Ja. Tak. Du er sej. Fedt. Prøv at se, jeg fandt det her. Altså, det tænker jeg, det er måske meget fint. Laura. Ja. Du bliver altså nødt til at finde ud af med den der casting der. Hvad fanden skal jeg sige, altså? Han glæder sig helt vildt. Det er sgu synd, Laura. Han tager også opvasken. Han kommer altså, og så skal han... Det mener jeg. Nå, okay. Hvad er det? Verdens historisk? Det er ikke lige sådan, jeg havde tænkt, måske. Men altså, jeg ved ikke, Danmark der. Jeg skal jo kunne se, hvor der er skov. Det kan bare være sådan et bilkort eller sådan noget. Hvad hedder sådan noget? Jeg finder et andet. Sådan der. Jeg glemte så den her i køleskabet. Hvor lang tid tror du, der går, før min dister bliver dårlig? Og hold, du har godt ikke meget medister, Laura. Du ser sådan der ud. Spiser medisterpølse Oliver Bjerghus. Ja. Det er fordi, jeg startede med det der kursus der. Det har jeg da fortalt. Det tror jeg ikke, jeg har nok ikke lige hørt det. Men der op, kvinde. Det er et kursus, hvor du lærer at frigøre dig fra det maskuline køn. Så laver man alle mulige forskellige ting, som kvinder godt kan. Og i går huggede vi branden. Det er så godt. Ja. Jeg lyver ikke. Jeg tror, jeg har hugget en hel stamme op som vores sofa. Nå, 2 meter. Okay. Wow. Ja, det er derfor, jeg så...
Fordi, du også, altså... Jamen altså, prøv lige at se, altså... Okay. Ja. Shit, du har fået store muskler. Ja. Men det, og ej, det er næsten sådan din trus. Det er virkelig fedt, for det giver så meget selvværd. Ja. Virkelig, virkelig, virkelig. Og med medisterpølse. Nej, det er jo bare en del af, ja. Ligesom at, ja, at frigøre sig fra, at vi er, så tror man skal... Men det her er i virkeligheden meget mere effektivt, ikke? Du får masser af protein, du får alt det, du skal bruge. Ja. Og det er nemt. Yes. Ja. Okay. Men... Jeg ved bare ikke, om der er plads i køleskabet. 10 meter alligevel en del. Ja. Den der afstand, som er der, den svarer, den er så 1-600, ikke? Er der 600 km herfra til Aarhus? Nej. Men det er vel også, om det er fugleflugtslinje? Fugleflugt? Ja, altså jeg mener, hvis nu man fløj... Men vi skal jo ikke flyve, vi skal jo køre. Laura? Ja, Thomas? Ja. Jeg bliver simpelthen nødt til at tage hjem til mine børn. Og kan du ikke bare komme ind og sige, at du skal købe ind? Så holder vi illusionen. Okay. Ja. Nå. Jeg går lige ned og køber ind. Det er så fint. Vi ses bare, Thomas. Jeg vil lige spørge med den der casting der. Jeg tænker mere nu tirsdag. Så, og onsdag i morgen kan jeg ikke. Torsdag eller fredag måske, hvis vi kunne gøre det der. Vi har lige fået en mail om, at manus er simpelthen blevet om. Så den rolle er slet ikke, den er ikke med. Du har lige fået en mail nu? Vi har lige fået en mail nu. Så der er ikke nogen casting? Nej. Det er jo fordi, at rollen er jo skrevet ud jo. Laura har ikke lige læst det sidste manus, så hun vidste, eller der har faktisk ikke været en rolle i et stykke tid. Eller? Nej, så der er ikke nogen mail. Der er ikke nogen casting. Det er ikke, fordi jeg føler mig som en klovn eller noget. Ej, men det er rimelig... Hold kæft, hvor er det kikset der. Ja. Jeg anede det virkelig ikke, og jeg siger det jo nu. Det er fedt at være hjemme hos dig og lege Thomas, og så have ryddet dit køkken op. Synes jeg, det kunne være meget fair, at du måske gemmer nogle penge på der? Ja. Ej, hvor er det kikset der. Jeg tænker bare, hvad ligger sådan en dagsløn på? Sige fem flade. 5.000, ikke? 5.000. Eller er det for meget, eller? Hvis du har nogle flasker, så kan du bare give mig dem, så kan jeg gå ned og veksle dem, eller sådan noget. Jamen, jeg har ikke 5. Nej. Men har du mobile pay, eller sådan noget? Niel har mobile pay. Niel har mobile pay. hvad er dit nummer, så? 2647. Ja, sådan der. 5.000 kroner. Det er fucking dårlig stil, helt ærligt. Ja. Jeg tror bare, du lader mig ringe en anden gang, ikke? Jo. Jeg kunne virkelig godt drikke et glas vin.